God aften alle sammen, og velkommen til Trykkefrihedsselskabets første arrangement her i efterårssæsonen 2024. Og selvfølgelig særlig velkommen til dig, Nasser, der sidder helt dernede, men som lige om lidt kommer helt herop. Det er jo dig, og ikke mindst til din seneste bog, Vejen fra Koranskole til Folkekirke, som er udgangspunktet og omdrejningspunktet for aftens møde. Vi har glædet os meget til, at du skulle komme, og vi glæder os til at høre, hvad du vil sige til os, Nasser. Men inden vi går i gang, så skal jeg lige for god ordens skyld og vanen tro lige oprise aftens forløb, sådan så I alle sammen ved, hvad I har at holde jer til. Jeg starter lige med at lave en introduktion, og så vil Nasser tale i sådan en lille times tid. Og når han er færdig, så holder vi en pause på sådan godt og vel 20 minutter. Der vil der være kaffe og twist, Kit, ikke? I dag får vi ikke citronordene, vi får twist. Og når pausen er forbi, så samles vi her igen, og så kan I stille spørgsmål og komme med kommentarer til Nasser. Godt. Den her bog, det er den, som det drejer sig om i aften. Vejen fra Koranskole til Folkekirke. Og Nasser, jeg synes, det er en virkelig god bog, du har skrevet. Og den er god i mere end en forstand, fordi den jo handler om din tros- og dannelsesrejse. Og man kan sige, det slog mig, da jeg læste de sidste kapitler i bogen her i søndags, da jeg var på vej hjem fra ferie og sad i et SAS-fly. Altså sad jeg der på række 28 og blev helt bevæget, fordi det jo gik op for mig, at din rejse jo ikke bare er en rejse fra Mellemøsten og islam og til Danmark, som jo er nok den længste rejse, man kan være på, og den største afstand, der kan være mellem to kulturer. Det er også en rejse, som har taget dig årtier, og som har været på mange lange stræk jo præget af en række op- og nedture og modgang. Og det der er slående, også når man læser bogen, og som slog mig, det var, at den modgang, du har haft, og de nedture, du har fået, har du altid rejst dig af. Og ikke bare rejst dig, men du har rejst dig ved at komme med noget nyt til bordet. Noget nyt til at være dansk, og ville være dansk, og ville Danmark. Og også bringe noget nyt til bordet i forhold til os andre. Og det har du jo gjort med denne her bog, som jeg jo er, som sagt, topbegejstret for. Så jeg får jo hjem og skrev en anmeldelse af bogen til Den Korte Avis denne her uge. Og jeg tænker, at jeg lige vil citere fra den for ligesom at lave optakten til dit foredrag. Og der skriver jeg blandt andet: bogen er et regulært manifest over Carters på alle måder grundige og omhyggelige omvendelse fra homofobisk, antisemitisk perkerdreng på Vesterbro, der kunne lide Koranen af uden ad, til troende kristen, sionist og fuldblåen dansker med mellemøstlig tvist med en sag at formidle kristendommen. Ikke nødvendigvis forkyndende, men i en grundlæggende erkendelse af kristendommens afgørende betydning for udviklingen af, og dermed også forudsætningen for den særlige danske udgave af den demokratiske rets- og velfærdsstat. Nasser Carter beskriver selv bogen som et forsøg på at give både indvandrere og danskere, citat, et dybere kendskab til kristendom, til religion og tro, som kan bidrage til, at denne positive, konstruktive og demokrativendelige religion kommer til at fylde noget mere i landskabet. Simpelthen ved at fortælle om min religiøse dannelsesrejse. Citat slut. Dermed får jeg Carter nok i virkeligheden endnu et ørkesløst projekt til det øvrige, han har kastet sig ud i, med blandt andet at demokratisere islam og åbne danskernes øjne for det såkaldte nazi-islam. Men det er i mine øjne også underordnet. Det helt centrale ved både manden Nasser Carter og hans seneste bog er kærligheden til Danmark, og de værdier og det kristne fundament, der har skabt vores unikke fædreland. Og ikke mindst hans ukuelige vilje til, trods modstand og nederlag, at insistere på Danmark og på at forklare og minde os om vores baggrund, så vi ikke mister vores rod og dermed os selv. Og med de ord så vil jeg sige velkommen, Nasser. Ordet er dit. God aften, og tusind tak for indbydelsen og introduktionen. Dejligt at høre. I går, den 28. august, fyldte jeg 50 år i Danmark. Ja,
familiesammenført sammen med mine fire søstre og min mor i den 28. august 1974. Min far, han kom hertil i 1969 som gæstearbejder, og vi blev familiesammenført 6 år efter. Efter 6 timers flyvetur med mellemlanding i... Efter 6 timers flyvetur med mellemlanding i Østberlin, så kom vi til Kastrup Lufthavn. Halv times taxakørsel, så landede vi på hjørnet af Kolbjørnsensgade og Istedgade. Der havde min far lejet 3-værelseslejlighed, og der boede vi de første mange år. Det var dengang Vesterbro var et arbejderkvarter. Det var før, det blev så mundan. Vi havde ikke toiletter inde i lejligheden, det var ude i opgangen. Og vi bad i skolen, det var torsdag og mandag, tror jeg. Ønsdagsgade skole, og jeg kan huske de der gule svampe, som pedellen kastede ud til os. Det var det første, jeg oplevede i Danmark. Efter et halvt års ventetid, så kom jeg ind i en dansk modtagerklasse på Ønsdagsgade skole. Der skulle vi lære dansk. Jeg var sammen med mine fire søskende i samme klasse. Og efter halvanden års sprogundervisning, så kom jeg ind i en dansk 7. klasse. Og mit dansk var ikke godt nok, så jeg fik halvskema, madlavning, formning, gymnastik og sløjt. Det var det, jeg startede med. I 8. klasse, der fik jeg fuldskema, 8. 9. 10. Og så skulle jeg i gymnasiet. Og jeg var faktisk den eneste fra klassen, der ville i gymnasiet. Dengang var det ikke så maskulin at skulle i gymnasiet. Det var EFG, man skulle. Men jeg valgte gymnasiet, og gymnasiet var virkelig afgørende i forhold til min dansesrejse. Jeg vender tilbage til gymnasiet lidt senere, men jeg vil gerne helt tilbage til min far og hans oprindelse. Det er jo det, der startede det hele. Jeg vil bruge min far som den røde tråd igennem mit oplæg, men han fungerer også som den røde tråd i min bog. Min far kommer fra byen Nablus i Vestbredden. Nablus, tror jeg, er den by, der bliver nævnt allermest i det gamle testamente i Bibelen, men hedder ikke Nablus, det er det arabiske navn. I Bibelen, der hedder byen Shem. Og Shem er en meget vigtig by i forhold til både jødedom og kristendom, men også islam. Shem eller Nablus, der ligger i en dal, og imellem to bjerge. Der er det ene bjerg hedder Forbandelsesbjerget, og det andet bjerg hedder Velsignelsesbjerget. Og imellem der har vi Nablus. Og det, der kendetegner Nablus, det er, der har vi Jakobs brønd, som I kender fra Bibelen. Som eksisterer den dag i dag, når man kommer derned, så kan man tage vand ned fra Jakobs brønd. Op på Velsignelsesbjerget, der bor samaritanerne, verdens mindste minoritet. Og det er der, min far oprindeligt kommer fra. Og på Velsignelsesbjerget, det var der, Abraham, han indgik pagt med Gud om, at jøderne skal være Guds udvalgte folk og omskære deres drengebørn på de 7. dag. Det skete på Kassimbjerget i Nablus. Og i dag bor verdens mindste minoritet på Kassimbjerget, samaritanerne, som vi kender fra det nye testamentet. De udgør verdens mindste minoritet. Hver gang jeg er ned med en gruppe danskere, så kommer vi op og besøger dem. Samaritanerne udgiver, siger de selv, omkring 1-2 millioner på Jesus' tid. I dag er de ned på de der 800. For en 15 år siden, der var de ned på en 500. De var bange for at uddø, så deres overrabiner, han udstedte et religiøst responsum om, at de skulle hente nogle fremmede kvinder. Så de hentede 25 ukrainske kvinder, der så skulle konvertere til samaritanisme.
Og nu er de oppe på 800. Så ukrainerne har været med til at bevare verdens mindste minoritet. Det skal vi takke. Hver gang jeg har en gruppe danskere med dernede, så siger overrabineren, han holder et oplæg for os, og så siger han til de danske kvinder, jeg har med, I, der kan føde, bliv her. I, der ikke kan føde, farvel. Tilbage til Danmark. Samaritanerne betragter sig selv som de ægte jøder, de oprindelige jøder. For der skete nemlig det, at i yes. Så kan du høre mig. Ja, ja. Var jeg det? Ja. Det er i orden. Samaritanerne betragter sig selv som de oprindelige jøder. Ifølge deres historie, der var det sådan, at da babylonerne erobrede det hellige land, der tog de ni stammer med sig til Babylon og gjorde dem til slaver. Der var tre stammer, der fik lov til at blive der. Og det er dem så, der er, hvad hedder det, samaritanerne efterkommer af. Så da jøderne blev befriet af perserne fra Babylon og vendte tilbage til det hellige land, der begyndte de at se ned på samaritanerne. De betragtede dem som forrædere. Det var nogen, der gik på kompromis med jødedommen, og derfor fik de lov til at blive. Men samaritanerne sagde, nej, vi fik ikke lov til at blive. Vi kæmpede for at blive. Det var lærer, der var for svage. I blev taget til fange. I har glemt jødedommen. Så lige siden har der været sådan en uenighed mellem de to grupper om, hvem er de rigtige jøder. Og det er faktisk en af pointerne bag de to historier om samaritanerne i det nye testamente. Den samaritanske kvinde, der gav Jesus vand, og det var hans disciple ikke så begejstret for. Også den barmhjertige samaritaner. Det har noget at gøre med, at på den tid, der var to ting, man bare ikke skulle være. Enten skatteinddriver for pengene blev sendt til Rom, eller samaritanerne. Samaritanerne har deres Torah består kun af de fem Mosebøger, og det er enormt interessant at besøge dem og høre deres historie, hver gang man kommer derned. Men det der, min far oprindeligt kommer fra. Så skal vi have lidt mellemøstpolitik her. Da Israel blev dannet i 1948, efter man havde stemt om det i FN, en delingsplan, der sker der det, at araberne nægter at acceptere delingsplanen. Man starter en krig imod det nye etablerede land. Araberne taber krigen, og efter våbenhvilen, så sker der det, at det, der skulle være Palæstina, blev besat af de arabiske nabolande. Så Egypten gik ind og besatte Gaza, og Jordan gik ind og besatte Vestbredden og Øst-Jerusalem. Det er en detalje, som sjældent bliver nævnt, men Jordan besatte faktisk Vestbredden og Øst-Jerusalem og Egypten, Gaza. Og så gjorde jordanerne det, at de gjorde palæstinenserne der til jordanske statsborger. Så min far og hans familie, de blev gjort til jordanske statsborger. Så var min far en af aftagerne værnepligten i Jordan under kong Hussein. Og i begyndelsen af 50'erne, der startede noget nyt i den arabiske verden, og det var, at generalerne i kasernerne, de begyndte at overtage magten i den del af verden. Den, der startede, det var præsident Nasser af Egypten i 1952. Jeg er i øvrigt opkaldt efter ham. Min far havde mobilen med ham. Indtil han fandt ud af, at han var en værre en, så var det, men det var for sent at skifte navn. Jeg er opkaldt efter ham. Han var den første, der kubbede sig til magten. Og smed kong Farouk ud og overtog magten. Men det gjorde, at han blev et forbillede for andre lande, og så begyndte man at gøre det samme i de andre arabiske lande. Så et af ulykkerne i den arabiske verden, det er, at de lande er styret af generaler. Og generalerne har ikke forstand på, hvordan man, hvordan man styrer et land fornuftigt. Det er sådan i den arabiske verden, hvis man er dygtig og gerne vil studere videre. Noget af det man stræber allermest efter, det er at være læge. Det er simpelthen det øverste. Eller ingeniør. Altså det er sådan, øverst om samfundet har man lægen, så kommer ingeniøren, så kommer Gud, og så kommer alle de andre læge. Og hvis man ikke kan komme ind på en af de uddannelser, så kommer man ind i herren.
og laver karriere der. Og mange af generalerne har er nogen, der faktisk vil noget andet, men ikke kunne det, men er endt i hæren, og nu er det sådan, at mange af dem styrer de her lande. Da Egyptens Sisi han overtog magten i 2014, da han fjernede det muslimske broderskab, og det var med rette, for de vil islamisere Egypten. Der blev han spurgt, at Egypten har store økonomiske problemer. Har du en plan? Hvad vil du gøre ved det? Så sagde han, jeg har forstand på økonomi. Min far havde en butik, som han solgte souvenirer til turister i den gamle by, og jeg passer butikken indimellem, så jeg har virkelig forstand på økonomi. Og det er faktisk det, der kendetegner mange af de lande. De styres af generaler, der ikke har forstand på, hvordan man styrer landene. Så, men Nasser, han blev et forbillede, og så begyndte man at lave kup i andre arabiske lande. Det forsøgte man også i Jordan. I 1959, min far var værnepligtig i Jordan under kong Hussein. I 1959, der var nogen, der hed de hvide officerer. De kaldte sig det samme som i Egypten. De forsøgte at vælte kong Hussein. Det lykkedes ikke at vælte kong Hussein, så flygtede de alle sammen til nabolandet Syrien, og min far han flygtede med. Han var ikke officer, men almindelig soldat, der flygtede med. Han blev dødsdømt, det blev de alle sammen, og så kunne han ikke vende tilbage til Palæstina, Jordan. Og i Syrien, der mødte han min mor, som er syrer, og gifte sig med hende, og fik 5 børn med hende, og jeg satte den eneste af de 5 børn. Så jeg har både familie i Syrien, min mors familie, og familie på Vestbredden, min fars familie. Min far kunne ikke finde arbejde, så fik han mulighed for at komme til Tyskland for at arbejde i Hamburg. Og der blev de så flyttet til København, og der kom han så til Kødbyen i København og arbejdede som almindelig ufaglært de første 5-6 år. Og vi boede så i Syrien i landsbyen. Det var sådan, at de gæstearbejdere, der kom hertil i 60'erne, havde en ambition om at vende hjem på et tidspunkt. Men det gjorde de ikke. Da man lukkede for indvandringen i 1973 efter oliekrisen, så var der mange af dem, der valgte at hente deres børn familiesammenført. Så vi blev familiesammenført der i den 28. august 1974. I Syrien, der var det sådan, at jeg startede en almindelig skole som 6-årig. Men efter skoletiden, så blev vi drengebørn, ikke pigebørn, men drengebørn, vi blev sendt i koranskolen. Hvad er koranskolen? Det er moskéen. Man kommer i moskéen 3-4 eftermiddag om ugen, sætter sig en rundkreds omkring imamen, og så får man så beskrevet, hvordan det hele hænger sammen med islamsregler. Det var det, jeg er blevet opdraget med i koranskolen. Og noget af det vigtigste at lære i koranskolen, man er først færdig med koranskolen, når man er det, der hedder hafiz. Hafiz betyder fuldkommen, at man kan koran fuldkommen, udenad. Så som 11-årig, der kunne jeg koranen næsten udenad. 6.616 vers, 114 kapitler. Vi lagde den sådan i rytmeform. Det er faktisk den metode, som Yahya Hassan brugte, til, når han læste digtet om. Det er faktisk den. Det var den måde, vi lærte Koranen på. Der var sådan, man bevægede også kroppen, når man læste højt af Koranen. Så jeg kunne Koranen næsten udenad som 11-årig. Men det svarer til at kunne salmebogen udenad. Men på latin. For vi lærte Koranen udenad på oldarabisk. Og der er ikke mange, der kan oldarabisk. Og det er fordi, man mener, at Allah er forfatteren til Koranen. Det er Allah, der har skrevet Koranen, da han skabte verden. Allerede der. Og fordi det er Allah, der har skrevet Koranen, så må den ikke sprogligt opdateres. Det bliver Bibelen løbende, men Koranen må ikke sprogligt opdateres. Og derfor må den ikke oversættes. Og de oversættelser, der findes, må ikke bruges i moskéerne. De betragtes som blasfemiske, for man forvrænger Guds oprindelige ord. Og derfor skal man læse Koranen på arabisk og arabisk i
moskéerne. Der er 1,6 milliarder muslimer i verden. Det største muslimske land, det er Indonesien med 300 millioner indbyggere. De skal læse Koranen på oldarabisk. Men indonesisk er lige så langt fra arabisk som dansk og japansk. Og selv de, der kan arabisk, forstår ikke Koranen til fuld. Så man lærer noget udenad, som man egentlig ikke forstår, hvad det er, der står. Så det at sige, jeg kan Koranen udenad, det er ikke det samme som at sige, jeg forstår alt det, der står i Koranen. Min påstand det er, at over 95% af muslimerne har ikke selv læst Koranen. De har fået fortalt eller udstykker af Koranen af nogle imamer, og det er à la carte. Og derfor er det ikke alle, der bare har gjort sig umage og sat sig ned og sagt, nu vil jeg i hvert fald starte med oversættelsen. Og så kan man efterhånden begynde at gå i dybden med det oprindelige. Det andet, vi lærte i Koranskolen, det var sådan stasiagtigt. Vi fik at vide, at fra man bliver født til man dør, der er en engel, der følger ind hele livet og registrerer alt ned. Så ens tanker bliver registreret. For det er sådan med islam, til forskel fra den lutherske evangeliske form på kristendom, det der er afgørende, det er handlingerne. Det er det, der afgør, om man bliver frelst, om man kommer i paradiset. Og det hedder hele tiden ikke, jeg kommer i paradiset, men jeg vender tilbage til paradiset. Hvorfor vender man tilbage til paradiset? Så skal vi lige have den muslimske skabelseshistorie. Allah, der betyder den eneste ene, han har 99 egenskaber. Det er derfor, de der bedperlegrænse, der er 99 perler. Hver gang man rykker en perle, så nævner man Guds egenskab. Skaberen, Herren, den nåede, den barmhjertige, den almægtige osv. Det er det, man mumler, når man rykker i perlerne. Allah, han var alene, så fandt han på at skabe verden. Og det gjorde han på 6 dage. På den 7. dag, der hvilede han sig ikke. Det havde han ikke behov for. Der skabte han skaberværket. Han skabte skaberværket Adam og Eva. De blev skabt på en fredag, og blandt andet derfor, fredag er en helligdag. For Adam og Eva blev skabt der. Da Gud aller skaber Adam og Eva, der beder han sine engle om at bøje sig for Adam og Eva i respekt. Det gør de alle sammen, undtagen en engel. Han nægter, eller hun nægter at bøje sig for Adam og Eva. Fordi det, der er det nye ved Adam og Eva, de blev skabt med kønsdele, med en seksuel drift. Og ifølge islam, så er englene aseksuelle. De er hverken mænd eller kvinder. Selv Gabriel, der gav Maria meddelelsen om, at hun er gravid med Jesus, han er hverken mand eller kvinde ifølge islam. Så det nye, det er, at Adam og Eva bliver skabt med seksuel drift. Og det bliver Satan jaloux over, og han nægter at bøje sig for Adam og Eva. Så bliver Satan udstødt, og så bliver det Satans vigtigste opgave i livet, det at få menneskeheden på afveje. Det er det eneste, det handler om, det er at få menneskeheden på afveje. Fordi ifølge islam, den rigtige vej, som i øvrigt hedder sharia, Adam var den første muslim. Men Satan går ind og får menneskeheden på afveje, så de forlader den rigtige vej i islam. Og derfor bliver Gud aller nødt til en gang imellem at sende en profet ned for at retlede menneskeheden tilbage til den rette vej i islam. Så selvom islam er 600 år yngre end kristendom, så betragter muslimerne islam som den ældste religion. For den blev skabt samtidig med Adam. Og derfor er der mange muslimer, men islam er ældre end jødedom og kristendom, fordi Adam var den første muslim. Det lykkedes hurtigt, Satan at friste Adam og Eva på afveje. Til at spise, nogen siger æblet, andre siger granatæblet. Æblet er i hvert fald ikke nævnt i Bibelen. Granatæblet er ikke nævnt i Koranen, men det der fortolker, der siger. Da de så spiser det, så bliver de smidt ud af paradiset. Og paradis af islam er ikke ligesom i Bibelen, Edens have, der ligger et sted på jorden, et andet sted. Paradiset ligger ude i det fjerne islam. Så man bliver smidt ud af paradiset, det vil sige, det at leve på jorden, det er en straf.
Og så skal man på jorden gøre sig fortjent til at vende tilbage til paradiset. Og det, der gør, at man vender tilbage til paradiset, det er handlingerne. Og derfor handler det hele tiden om at gøre det korrekte. Og den, der holder øje med, at handlingerne er korrekte, det er den engel, der følger ind igen hele livet. Og så fik vi at vide, på dommedagen, der bliver sjælen genforenet med kroppen, og så kommer englen og fremviser regnskabet. Og det, der afgør, er der mange plusser, så er det tilbage til paradiset, mange minusser til helvede. Og i helvede, der bliver man brændt i al evighed, og hver gang kroppen smelter, så får man en ny krop. Men paradiset, det er sådan en lyksalig tilstand, hvor man er evig ung, ingen sygdomme, ingen bekymringer, ingen regninger, alt er godt der. Så det handler om at vende tilbage til paradiset. Og det vil sige, hele livet her går ud på at gøre sig fortjent til at vende tilbage til paradiset. Det var det, vi blev vokset op med. Men de eneste, der ikke skal vente til dommedagen for at komme tilbage til paradiset, og som heller ikke skal stå til regnskab for deres handlinger, det er martyrerne. Martyrerne kommer direkte op til paradiset. Og der er nogle grupper, der mener, at de kan vælge 70 venner og familiemedlemmer, de kan tage med. Og blandt andet derfor, der er nogen, der indimellem, når der er terrorhandlinger, der siger, jamen vedkommende, var der ikke muslim, kommer aldrig i moskéen, drak, solgte stoffer, hvordan kan han blive martyr? Men det er det, der er pointen. Det er, mange af dem, der værger, de værger blandt folk, der er fortabte. Pænt til dem og sige, ved du hvad, du har levet syndigt liv, uanset om du anstrenger dig fra i dag til resten af livet, det vil ikke opveje alt det dårlige. Den eneste måde, du kan viske det helt ud på at blive frelst, det er ved at blive martyr. Og en af pointerne er også, at man ved ikke, om man har købt eller solgt før på dommedagen. Så man går hele tiden med den der usikkerhed, kommer i paradis eller helvede. Og så er der nogen, der gør det, de tænker, hvis de har lavet en dårlig handling, okay, jeg faster lige en uge mere. Det kan være, at det opvejer det negative, jeg lige lavede sidste uge. Jeg bespiser en færdig familie. Det kan være, at det opvejer det negative, jeg lavede sidste uge. Men man ved ikke, om man har købt eller solgt før på dommedag. Så det var, og så fik vi at vide, der er islams verden, der er kufør, de vantros verden, der er ren, tahir, der er uren, nijis, der er halal tilladt, der er haram, forbudt, hele tiden en masse regler, som vi skulle kunne udnade. Og der var ikke noget med at sætte spørgsmålstegn i koranskolen. Det var det indhold i bagage, jeg kom med til Danmark som 11-årig. Og med hensyn til integrationen, der var det sådan, vi boede i Istegade. En af dem, der virkelig har været afgørende for mig i forhold til og kom videre. Det var faktisk vores danske nabo Marianne, der boede i Istegade. Vi boede i Istegade 7 antal, hun boede nede i stuen. Jeg mødte hendes barnebarn derude og holdt foredrag i Holstebro for et par år siden. Fordi hun gjorde virkelig en forskel. Hun hjalp os med lektierne. Mine forældre kunne ikke dansk. Hun var virkelig afgørende. Og derfor kom jeg så i gymnasiet. Og i gymnasiet, der var der endnu en, der var afgørende. Mange af dem, der har været igennem integrationsprocessen, de kan pege på 1, 2, 3 ildsjæle, der virkelig har hjulpet. Det var min danslærer, Mads Larsen Vig, for jeg var den første på Rysensten med indvandrerbaggrund, med muslimske mellemøstlige baggrund. Hvad siger du? Nej, ja. Det er min familie. Ja, okay. Mads Larsen Vig? Ja. Ja, jamen, han er, jeg ser ham stadigvæk. Okay. En god mand. Ja. Hvad hedder det? Han var virkelig afgørende i forhold til, at jeg kunne klare mig. Gymnasium. Og hvad sker der i gymnasiet? Det er en helt anden undervisningsform. I Mellemøsten, der skal man gå en masse udenad. Jeg kan huske, en af de første timer, vi havde i dansk, der bad Mads og os om at lave en problemformulering. Jeg sagde, problemformulering, det er for svært. Fortæl mig, hvilke bog jeg skal gå udenad. Skal jeg huske. Men det at skulle tænke selv og lave en problemformulering, det var jeg ikke vant til. Men gymnasiet var meget, meget afgørende for mig. For det første fik jeg min første danske kæreste der i 2. G. Der havde kun boet i Danmark i 6 års tid. Jeg kom hjem hos hende, hendes forældre, og jeg sad ved det vigtigste danske møbel.
bordet. Det er jo der, danskerne tilbringer det meste af deres tid. Og det er jo der, jeg blev integreret. Ikke fordi der er noget, der hedder den økonomiske integration, det er uddannelse og arbejde. Så er der den sociale integration, den sproglige, den humoristiske, den demokratiske integration, et ting imellem linjerne osv. Det foregår rundt om bordet. Så jeg vil hæve det, at det første års tid i Danmark med første danske kæreste og hendes familie, der blev jeg meget bedre integreret kulturelt, sprogligt, demokratisk, humoristisk, end de første 6 år i Danmark. Men problemet er, at der er ikke så mange, der sidder rundt om bordet. Og derfor bliver de ikke socialt og kulturelt osv. integreret. Det andet, der var afgørende i gymnasiet, det var, her lærer man at være kritisk, sætte spørgsmålstegn ved tingene. Der lærte jeg religionskritikerne at kende. Og der var jeg stadig praktiserende muslim. Og jeg kan huske, at jeg fik et chok, da jeg hørte, da vi læste brudstykker af Nietzsche, der siger, at Gud er død. Voltaire, der siger en masse negativ om Mohammed. Jeg fik chok i gymnasiet. Men jeg blev nysgerrig og begyndte selv at læse videre på de værker, vi læste lidt af i gymnasiet. Blev mere og mere nysgerrig, og så kan jeg huske, da jeg, efter jeg blev student, og starte på politstudiet, inden der var Khomeini kommet til magten i 1979. Han udstedte fatwa mod Salman Rushdie i 1989. Og det var noget, jeg ikke brød mig om. Det var faktisk der, min kritik i forhold til min baggrund begyndte. Og det var der, det man kalder for den moderne form for politisk islam startede. Det var sammen med Khomeini. Altså nogle af de der islamistiske bevægelser, det muslimske broderskab, salafisterne startede i 1800-tallet, salafisterne, wahhabiterne, broderskab i 1900-tallet, de var marginaliseret indtil 1967. Folk tog dem ikke alvorligt. Men der sker det i 1967, den arabiske verden får tæsk af Israel på 6 dage, 6 dages krig. Ja. Og lige efter det, så kommer islamisterne på banen og siger, nu har vi i den arabiske verden efter kalifatet, osmanernes kalifat, der gik i opløsning i den første verdenskrig, nu har vi forsøgt os med liberalisme, 20'erne, 30'erne, vi forsøgte os med fascisme i 40'erne, socialisme, kommunisme i 50'erne, 60'erne. Der er ikke nogen af de der udlandske ideologier, der virker. Så kom de med mortud, hverken øst eller vest, islam er bedst. Og her fik de faktisk deres første gennembrud, islamisterne. Både broderskabet, men også salafisterne. Og de havde så, salafisterne havde den oliepenge baser. Men de fik virkelig gennembrud i 1979, da Khomeini fik magten. Der tænkte de, wow, det kan også lade sig gøre at overtage et helt land. Og her begyndte der så et ekstremist kapløb imellem Iran og så det fremmeste sunnimuslimske land, Saudi-Arabien. Det illustreres faktisk ved en, altså Bin Salman, han som er kronprins i Saudi-Arabien, han, i øvrigt er han og Sisi af Egypten, to virkelig brutale, men de er faktisk de eneste to, der offentligt har været ude at sige, at islam skal reformeres. Bin Salman, han startede faktisk godt. Han ødelagde det for sig selv, da han gav ordre til at slå den kritiske journalist Khashoggi ihjel. Men han startede faktisk godt, og inden han kom til, der sagde jeg konstant, Saudi-Arabien er det største racistiske land, halvdelen af befolkningen er gjort til undermennesker, kvinderne. Men jeg læste interview, som Thomas Friedman har lavet med ham, et af de første interviewer, hvor han introducerer ham for vestligt publikum. Thomas Friedman, han er en kendt amerikansk mellemøstkender og kommentator. Han har skrevet klassikeren Fra Beirut til Jerusalem. I det interview, der siger Bin Salman noget meget interessant. Der siger han, han bliver spurgt, hvem er din rollemodel? Og så siger han, min mor og min kone.
sagde, okay, en Saudi-araber, der har kvinder som forbillede, det var da noget nyt. Kvinder skal køre bil, de skal køre sport, de skal ud og deltage i, se fodboldkamp osv. Det synes jeg var meget interessant. Men det, der er mest interessant, det er pausen, fordi Thomas Friedman, han tilbringer en hel dag med kronprinsen. I pausen, da de har spist frokost, der kommer en af de saudiske minister op til Thomas Friedman, viser ham sin telefon, og så viser han et billede af en arabisk kvinde, udslået hår, mørke solbriller og meget kort nederdel. Og så spørger den saudiarabiske minister Thomas Friedman, ved du, hvor det billede er taget? Nej, siger Friedman, Beirut. Nej, siger ministeren, det er faktisk taget i Riyadh i Saudi-Arabien i slutningen af 60'erne. Vi skal huske, at kong Faisal i 60'erne, han var faktisk en, der forsøgte at åbne op i Saudi-Arabien. Så der var en åbning. Og så siger ministeren, der var faktisk den der åbenhed, indtil Khomeini kom til. For Khomeini skulle ikke løbe med det hele. Fordi Khomeini blev hurtigt populær også blandt sunni-muslimer. Det er sådan 90% muslimer, der er sunni-muslimer, 10% er shia-muslimer. Og der er hele tiden en kamp om, at shiiterne vil gerne shiitisere sunni-muslimerne, sunni-muslimerne vil gerne shiitisere shia-muslimerne. Som Al-Gardawi siger, han var sunni-muslim fra broderskab, det er værre at være shia-muslim, end at være jøde eller kristen. Jøder og kristne er nævnt i Koran, det er shiiterne ikke. Så der opstod sådan et kapløb imellem Iran og Saudi-Arabien om at blive de mest ekstreme. Og her gik Saudi-Arabien ind og begyndte at bruge deres oliepenge på at finansiere Mujahideen i Afghanistan, senere Bin Laden, senere Taliban osv., fordi Khomeini skulle ikke løbe med det hele. En lille detalje. Iran er shiitisk, Hamas er sunnitisk. Hvorfor hjælper iranerne en sunnitisk terrorbevægelse? Jamen det gør det, fordi min fjendes fjende er en vest ven, det er det ene, og vi har Israel som fjende til fælles. Det andet det er, at det man skal huske på, det er, at Khamenei, der over ayatollahen i dag, han var stærkt, stærkt inspireret af det muslimske broderskabsleder, anleder Al-Qutb. Khamenei har oversat al hans bøger til persisk. Så den måde Khomeini han opbyggede stat på, det var faktisk noget, han hentede fra det muslimske broderskab. Statopbygning. Og det er jo også det, der var min pointe, dengang jeg kom med udtrykket nazi-islamisme. Det er ikke at sige, at der er nogen, der bekender sig til nazi-islamisme. Det er at sige, at den moderne form for politisk islam har hentet inspiration til statsopbygningen fra 30'ernes fascisme og nazisme. Og derfor kan man godt tale om nazi-islamisme. Så de begyndte så at konkurrere, og det er det, Ben Salman siger, vi vil gerne tilbage til den tid, hvor kvinder kunne. Og det er også det, der er hans ambition i dag. Det er, bortset fra Mekka og Medina, resten af Saudi-Arabien skal være den nye Dubai. Grunden til, at jeg nævner ham, det er bare lige for at gøre opmærksom på, at det var Khomeini, der faktisk igangsatte den bevægelse, som vi står med i øjeblikket overalt i verden. Da jeg læste til polit, der begyndte jeg at blive ateist. Jeg begyndte at bekende mig til det, der hedder demokratisme. Altså, demokrati er min religion. Alt løses ved demokrati. Og har tatoveret demokrati på kroppen, og demokrati er alt. Og det blev jeg faktisk ved med at sige, indtil min far han døde. Og lige lidt historie, min fars historie, da han døde. Han var som sagt, han blev dødsdømt af kong Hussein. Så kom han til Syrien, derfra til Tyskland og så til Danmark. Og det vil sige, det ændrede hans liv, det der kupforsøg. I 1998, der var jeg kommunalpolitiker i Københavns Kommune. Og den 2. maj 98, der skulle kong Hussein på officielt besøg til Danmark sammen med sin dronning, og vi fik at vide overborgmester Jens Kramer Mikkelsen, kong Hussein, hans dronning og kongefamilien kommer og spiser pandekager med os på Rådhuset den 2. maj.
Og så siger Jens Krammer, I kan tage en ledsager med, ikke to, fordi der er alt for mange borgerrepræsentanter. Og vi kunne kun tage en ledsager. Så jeg tog hjem og spurgte min far, vil du møde kong Hussein? Ja, sagde min far, det vil jeg da gerne. Jeg vil gerne ind og takke ham for dødsdommen. For det er alligevel endt godt det hele. 14 dage før kongebesøget, så blev min far syg og indlagt. Han havde dårligt hjerte, astma, vand i lungerne. Og han blev ved med at sige til hospitalspersonalet, jeg skal udskrives den 2. maj, der kommer kong Hussein. Han fik at vide, du er for syg, du bliver bare her. Men sådan cirka et døgn før kongebesøget, så blev min far frisk som aldrig før. Og lægerne sagde, du bliver udskrevet i lægerunden næste morgen, hvis du er lige så frisk. Og det var han. Så han blev udskrevet klokken 9, og kongen skulle vist komme klokken 12 eller sådan noget. Jeg kørte min far hjem, han gik i bad, tog pænt tøj på, og så tog han det eneste slips, han havde. Det havde han fået fra L.O., så der Bordeaux-slip, hvor der stod L.O. hele vejen. I øvrigt havde jeg det slips på, da jeg blev valgt til Folketinget første gang i 2001. Der kan man se mig skrive under på grundlov med L.O.-slips. Og så kørte vi til rådhuset og fik overborgmesteren til at præsentere min far for kongen. Min far hilste på dronning Margrethe, prins Henrik, og præsenteres for kong Hussein. Og så sagde min far, at jeg er fra de der hvide enheder. Nej, din bandit, og så begyndte vi at grine af det, omfavne hinanden og snakke længe. Jeg mødte øvrigt Jens Krammer Mikkelsen for et par år siden, lige før coronaen på folkemødet. Og han sagde, jeg har ruttet op i kasserne, jeg har fået nogle bødler, fra dengang med kong Hussein. Jeg har ikke fået dem endnu. Men min far var meget, meget glad. Han sagde til mig, kør mig ud til mine venner, jeg skal ud og prale. De opholdt sig nogle baglokaler på Nørrebro, hvor de sad hele dagen og spillede kort og så mavedans på video. Og så sad de og brokkede sig over Danmark, danskerne og deres egne børn, som de ikke så så meget. Men da min far kommer og fortæller dem, at han har været så tæt på de folk, så bliver de glade for Danmark igen. Nogle af de mest danske, jeg har mødt, det er nogle af de indvandrere, jeg kender i Danmark, når jeg møder dem i deres oprindelige hjemlande. Dernede er de danskere. De ophøjer Danmark som paradis. Næst sidste stop før paradiset. Og det bliver de ved, og de rødde mig, vil jeg sige, vi er danskere. Og det bliver de ved med at gøre, indtil de kommer tilbage til Kastrup Lufthavn. Der sker et eller andet Kastrup Lufthavn, så begynder de at brokke sig igen. Og det var det, jeg oplevede den eftermiddag med min far. Og så kørte de hjem til min mor, og hver gang min far han blev nostalgisk, så fik han lyst til det, til vandmelon og fetaost. Han kunne godt lide den kombination, når han blev nostalgisk. Så vi købte vandmelon og fetaost, kørte hjem til min mor, og jeg tilbragte resten af aftenen med den. Jeg skulle have været ude og holde foredrag i Ballerup den aften, det blev aflyst. Og så tilbragte jeg resten af aftenen med den, og så kørte jeg hjem sent aften. Næste morgen tidligt, der ringer telefonen, det er så min mor, der ringer og siger, far er død. Han var ikke stået op til morgenbønnen, det undrede hende. Og der var han kold. Og det gjorde dybt indtryk på mig. Og det var faktisk det, der igangsatte mine tanker om livets store spørgsmål. Hvem er vi egentlig? Hvorfor er vi her? Hvad mener vi med det hele? Er der et liv bagefter? Jeg havde så meget lyst til at se min far igen. Og jeg synes faktisk, det var noget stort, at han døde dagen efter, han mødte kong Hussein. Det var noget særligt. Og lige siden har jeg tænkt, der er meget mere imellem himmel og jord, end vi går og forestiller os. Og begyndt at blive troende, men ikke religiøs. Og forskellen på det at være troende og religiøs, det har den meget kendte israelske forfatter Amos Oz beskrevet på en sjov måde. Han har skrevet en klassiker, den hedder Sådan kurerer man en fanatiker. Og hans pointe i den bog, det er, fanatikere, uanset om de er politiske eller religiøse, de har én ting til fælles, fanatikerne, og det er, at de er humorforladte. De er simpelthen sig selv højtidelige. Og den bedste medicin at bruge imod dem, det er humoren. Og det er der mange arabiske tv-serier, der begynder at gøre grin med islamisterne. Men det har kostet mange skuespillere livet. Så de er så selvhøjtidlige, de bryder sig ikke om humoren. Nå, men det han skriver i bogen, Amos Oz, det er, han skriver,
I en café i Jerusalem, der sidder en jøde og drikker kaffe. Og der, Jerusalem er jo en hellig by, alt kan ske der. Det er også derfor, man kan blive ramt af det, der hedder Jerusalem-syndromet. Det er sådan en psykose, man får, når man har været der et par dage, så går man rundt og tror, man er blevet Moses eller Jesus. I øvrigt har man lavet en opgørelse, der viser, at 9 ud af 10 af dem, der bliver ramt af psykosen, det er amerikanere. Der er et privat hospital i Jerusalem, der behandler for denne psykose. Så alt kan ske i denne hele by. Jeg kan huske, at jeg var ude og rejse med Herbert Grundtvig i 1994. Og da vi kom frem til Jerusalem, han var sekulær, han brød sig ikke om Jerusalem. Han sagde, det bedste ved Jerusalem, det er motorvejen til Tel Aviv. Det er en helt anden by, Tel Aviv, meget mere sekulær og kulturel og åben. Nå, men der sidder en jøde og drikker kaffe i Jerusalem, og så opdager han siden af, Gud sidder og drikker kaffe også, i form af et menneske. For alt kan ske i Jerusalem. Så tænker jøden, at det er min livs chance for at stille de vanskelige spørgsmål nu. Så han går hen til jøden og siger, til Gud og siger, jeg ved godt, du Gud, jeg skal nok lade være med at sige det til andre. Må jeg ikke stille dig de der vanskelige spørgsmål? Jo, siger Gud, værsgo. Og så siger, så siger han, jeg kan starte med et nemt spørgsmål. Gære Gud, hvilken religion er bedst? Islam, jødedom, kristendom, hinduisme, buddhisme? Og så siger Gud til jøden, ved du hvad, min ven, jeg er ikke religiøs. Har aldrig været det. Agter ikke at blive det. Og det er det, der er forskning på, det at være troende. Jeg dengang sagde, jeg tror på en skaber, men jeg er ikke religiøs, jeg går ikke op i de ritualer. Og, men jeg blev mere og mere nysgerrig, fordi jeg synes ikke, islam gav mig svar på livets store spørgsmål. I hvert fald ikke tilfredsstillende. Også fordi man ikke må stille spørgsmål. Og så begyndte jeg også selv at læse Koranen. Og jeg må sige, at da jeg som voksen læste Koranen, og først i oversættelse og senere ved at bruge ordbøger i forhold til gamle arabisk, jeg fik et chok. Jeg blev virkelig chokeret over de ting, som der står i Koranen, som jeg bare kunne udenad, men ikke tænkt over eller ikke forstået. Der var mange ting, der undrer mig. Blandt andet, det kan simpelthen ikke være rigtigt, at Gud, der har skabt verden, siger et sted i Koranen, at når man udfører jihad, så skal en fjerdedel af krigsbyttet gå til profeten. En fjerdedel skal gå til profeten. Jeg tænker, det er jo ikke guddommeligt, det her. Et af kapitlerne, der bruger Gud flere vers på at skælde en af Mohammeds modstandere ud. Så, altså Gud, der har skabt verden, hvorfor skal han bruge så meget krudt på Abu Lahab, som Mohammed ikke brød sig om? Det eneste sted, hvor der står kærlighed i Koranen, det er, du skal elske Allah, eller så bliver du straffet. Der var simpelthen så mange ting, der virkelig chokerede mig, da jeg læste den, og jeg tænkte, der er ikke noget guddommeligt ved den. Og slet ikke, når man hævder, at den er skrevet, da Gud skabte verden. Jo, hvis han skrev den, da verden blev skabt, hvor skulle han nævne Abu Lahab? Mohammeds, der er så mange ting, der undrer mig, så jeg begyndte at læse hadiserne, det er så fortællingerne om Mohammed. Der er 7.000 anerkendte hadiser, og de er jo skrevet af ham, der hedder Al-Bukhari, som mange bruger som ham, der har skrevet de sande, de rette, hvad hedder det, hadiser. Men han er eftertiden blevet kaldt for en af de største løgner. Han hævde, at han har været rundt og fundet 750.000 hadiser, og så har han udvalgt de 7.000 af dem, som har været sande. Og når en hadis er sand, så skal man helt tilbage, led for led for led, helt tilbage til en, der har været tæt på Mohammed. Og det kan simpelthen lade sig i et menneskeligt. Og det, man er kommet frem til, er de 7.000 hadiser, der de 2.500, de er blevet til af Mohammeds yndlingshustru, Aisha, som shia-muslimerne øvrigt hader. Det er skældsord at kalde en datter for Aisha, hvis man er shia-muslim. For hun var årsag til, at Ali ikke blev kalif med det samme, men måtte
bliver afvist de første tre gange som kalif. Der var en, der hed Abu Huraira, som kun kendte Mohammed i to år. Han var en røver før. Han leverer, jeg tror det er 1500 hadiser og så videre. Så de der hadiser kommer fra meget få mennesker. Og nogle af dem er, man så tager sig virkelig til hovedet og tænker, at det kan simpelthen være rigtigt. Det er ikke profet værdigt. Blandt andet der, hvor Aisha fortæller, at jo, man må gerne kysse under ramadan, for Mohammed, han tog sin tunge langt ned i hendes hals, også selvom det var ramadan. Så der er guddommeligt ved det. Og i hadisen, der fortælles det også om Safia, den jødiske stamme. Mohammed havde mindre værtskomplekser i forhold til jøderne. Også fordi man mener, at de gjorde grin med hans kendskab til det gamle testamentet. Der er også nogen, der hævder, at islam er faktisk efterkommer til nogle kristne kætter, der ikke mente, at Jesus havde en guddommelig væsen eller natur. Han var bare en profet. Nogle af dem, der tilhører den skole, der hedder Nestorerne. Men han var meget inspireret af jødedom, og i starten, der leflede han meget for jøderne, og det kan man også se i de der Mekka, versene. Men da han blev mægtig og stærk, og det er det, der er problemet med islam. Når islam er svag, så er man tolerant og mangfoldig. Når islam bliver stærk, så er der ingen tolerance. Det samme kan man sige for mange bruger Cordoba og Andalusia og Granada og så videre. Det var der, at islam var virkelig fremskridtsvenlig og var åben og tolerant. Men det, der også kendetegnede den periode, der var islam meget, meget svag. Og der var også plads til forskere og tænkere og så videre, der ikke var muslimer, som blev bragt ind og var med til at udvikle arabisk og islamisk kultur. Det er også det, man ser i Dubai, altså verdens højeste bygning. Khalifa-bygning er bygget i Dubai, men det er jo ikke Dubaier, der har bygget den. Det er jo arkitekter, ingeniører osv. fra hele verden. Så der har man samlet folk fra hele verden og udviklet land. Og det var det, man gjorde i Andalusia, der hvor man fremhæver som en tid, hvor islam var fremskridtsvenlig. Men Mohammed, han massakrerede en hel familie i byen, eller en hel stamme, jødisk stamme i byen Khaybar. Og Khaybar, kan I huske, da der blev demonstreret sidste år i København, der råbte man Khaybar, Khaybar, ja, Yahud. Khaybar, det er jo den by, hvor den jødiske stamme boede. Og der råbte man faktisk i Københavns gader, Khaybar, Khaybar, ja, Yahud, det vil sige, at Mohammeds herre vil komme efter jer og gøre det sammen med jer, som han gjorde med jøderne i Khaybar. Det råbte man i Københavns gader, men der var ikke mange, der kendte til ordet Khaybar eller byen Khaybar. Men en af hadiserne, der står Mohammed, de har slået stammelederne ihjel, og de fleste mænd ihjel, og så kommer en af hans soldater op og med en smuk pige, der hedder Safia, og spørger profeten, må jeg tage hende som krigsbytte? Det minder jeg så om IS, da de var på fremmarch. Og Mohammed, han synes, hun var for smuk til, at soldaten kunne få hende. Mohammed sagde, jeg vil gerne have hende selv. Står en af hende, hun hedder Safia, hun er den jødiske stammeleders datter. Og han gik sig i seng med hende samme dag. Og så hævder man så i den muslimske fortælling, men hun konverterede til islam inden. Men altså, han gav ikke mulighed for lige sørge lidt. Han havde lige stået hendes far ihjel, hendes mand ihjel, hendes bror ihjel. Og så var han i seng med hende samme dag. Og det står en af de retmæssige hadiser. Og jeg tænker, det er jo ikke en profet værdig at udføre de andre. Så jeg blev mere og mere utilfreds med islam og den muslimske måde at se tingene på. Og begyndte at tvivle rigtig meget. Jeg kaldte mig på et tidspunkt for en ærlig tvivler. Og begyndte at blive nysgerrig i forhold til andre religioner. Jeg lavede bogen Modsætninger mødes med tidligere overrabiner Bent Melcher i år 2000. Og i 2005 lavede jeg bogen Tro mod tro med Katrine Lillør.
Og det var faktisk en øjenåbner i forhold til kristendommen. Jeg kan huske på det tidspunkt, og det kan man også, når man læser bogen i dag, jeg kører meget grin med kristendom og den kristne Gud. Og jeg havde stadig den der opfattelse, treenighed, det er jo tre guder, og det er 99,9% af muslimerne har den opfattelse. Men der sagde Katrine til mig, dengang vi var ude og holdt foredrag efter bogen, der sagde hun, jamen det er jo ikke tre forskellige, det er bare Gud, der på et tidspunkt kommer i øjenhøjde med mennesket via Jesus, og bliver ved med at være hos mennesket via Helligånden. Og så tænkte jeg, det er en smuk tanke, at Gud er så tæt på dig og kommer dig i møde, modsætning til alle, der sidder i sin ophøjethed og spænder ben for os. Der står et sted i Koranen, ja, alle har listige planer for at fylde helvede med mennesker. Det burde ikke være alles opgave at have en ambition om, at helvede skal fyldes med mennesker. Så jeg begyndte at blive nysgerrig i forhold til kristendom. Jeg kan huske, vi var ude og holde foredrag sammen et sted, og Katrine kan godt lide at fortælle lignelser. Og på et tidspunkt, der fortæller hun den lignelse om, jeg kan ikke huske det, vinbunden, tror jeg, hvor arbejdet får samme løn, også de dogne, dem der ikke bestiller noget. Og så siger jeg sådan tilbagelænet, hold kæft, en kommunist Gud, I har. Det skal kunne betale sig at arbejde. Og så sagde hun, Nasser, du bliver klogere. Og som jeg skriver hjemme på, jeg er blevet klogere. Og pointen med den historie, det er, altså man kan ikke udføre handlinger for at blive frelst. Det er ikke handlinger, der er afgørende i den lutherske evangeliske form på kristendom. Det er troen først og fremmest. Og så kommer handlingerne derefter. Så jeg blev nysgerrig og begyndte at blive sådan lidt skabskristen. Og det kan man også læse mellem linjerne i min bog Bekendelser fra en kulturkristen muslim fra 2014. Der har jeg det ene ben ud af islam. Jeg kan huske, Katrine, du interviewede mig i Kristelig Dagblad. Og sagde, hvorfor springer du ikke bare ud? Det tager mange år at springe ud. Men der har jeg det ene ben ud af islam. Så det har været en meget lang proces. Og i bogen, der tænker jeg, jeg vil gerne give islam en chance. Islam kan godt reformeres. Selvom jeg på det tidspunkt godt kunne se det, at altså, jeg har gået rundt og forsvaret ting, som jeg ikke bryder mig om. Og jeg skriver i den bog, der er ting, jeg virkelig fortryder, og hvor jeg mener, jeg har taget fejl. Også det der med, jamen han giftede sig med Aisha, hun var 6-9 år. Der sagde jeg dengang og skrev jer og skam, jamen det gjorde man dengang. Men det viser sig nu, at det gjorde man ikke dengang. Alle hans, der var ikke nogen af hans disciple, der gjorde det dengang. Det var noget, han gjorde. Og noget af det, der virkelig har været åbnet øjnene for mig, det er, at de sociale medier, nogle af de muslimske forskere i den muslimske verden, har ikke haft adgang til mainstream-medierne. Man har ikke inviteret dem ind. En af de største, det var Egypten, Sayed al-Kumni. Ham har jeg fulgt rigtig meget. Han har skrevet flere bøger, der virkelig er kritiske. Kan jeg vide, hvad Jesper Petersen vil se til Sayed al-Kumni? Hvor han virkelig er kritisk i sin bøger. Han var forbudt i mainstream-medierne, men han fik så en YouTube-kanal, og så begyndte han at fremlægge dokumentation. Den dokumentation, som manglede, hvor han gengik både Koranen, hadiserne, sådan linje for linje, og forklarede og fortalte. Og der er kommet flere af hans slags på de sociale medier, og det er det, derfor nogen hævder, at der er mange flere, der forlader islam i øjeblikket end nogensinde, og de gør det så i det skjulte. Nu kan man godt se tingene med øjne, men jeg gjorde det i 14. Jeg tænkte, jamen lad os give islam chance for at blive reformeret. Og i Bekendelser fra en kulturkristen muslim, der sammenligner jeg islam og kristendom med to huse. Hvor jeg skriver, det kristne hus har haft sine problemer tidligere, men har udviklet sig, især efter reformationen, til at blive et meget smukt hus. Højt til loftet, plads til den enkeltes frihed, plads til tvivl osv. Hvor det muslimske hus var et smukt hus for 1000 år siden, men har udviklet sig til at blive et håndværkertilbud. Og hvis den skal genopbygges, så skal man hente inspiration fra det kristne hus. Hvad hedder det?
lad os så inspirere Luther. Luther han reformerede inden for rammerne, men jeg mente, at der var behov for en revolution inden for islam, hvor man også kunne udfordre rammerne. Luther oversatte Bibelen til tysk. Den var oversat til tysk, men fra latin, men han oversatte den så fra hebraisk til tysk og demokratiserede så Bibelen, så alle kunne læse den. Han sagde, gik Gud, hvad Gud er, Carlsen, hvad Carlsen er. Jeg sagde, jeg skriver i bogen Bekendelse fra en kulturkristen muslim. Vi skal adskille eller dele sharia. Sharia som tro og sharia som lov. Sharia som tro, det er okay, hvordan folk beder, hvor mange gange de beder, hvordan de spiser. Sharia som lov, det er, når religion har vetoret på samfundsindretning. Det kan vi have. Det er som ild og vand. Altså sharia og demokrati, sharia og det moderne samfund. Det skal vi afvise. Så jeg kommer med flere idéer. Og noget af det, jeg også peger på, det er, at hvis man skal i gang med de her ting, så er man nødt til at gøre noget grundlæggende ved hele samfundsstrukturer i den del af verden. Og jeg henviser til rapporten, der blev lavet af UNDP i 2002. Lige efter den 11. september, der var mange muslimer og araber, der begyndte at spørge sig selv, jamen, vi har faktisk en rig verdensdel. Vi har alle ressourcer. Vi har olie, gas, mineraler, vi har flotte strande og sådan. Hvorfor er vi gået i stå? Hvorfor er vi gået til baglæns på nogle områder? Så FN-organisationen UNDP de nedsatte 10-15 arabiske forskere og bad dem om at lave en tilstandsrapport om den arabiske verden. Og da de offentliggjorde rapporten i 2002, det nye var, at nu var der kommet to store, stærke satellitkanaler på banen, Al Jazeera og Al Arabiya. De sendte direkte fra pressemødet, forpersonen til, eller formand for den gruppe arabiske forskere, det er ham, der senere blev Tunesiens første demokratisk valgte præsident, Mounsif Marzouk. Han er meget humoristisk. Han sad ved pressemødet, og mange araber sad der og så TV. Nu skal vi se diagnosen på den arabiske syge. Og så siger Mounsif Marzouk, vi araber var bedst til alt for 1000 år siden, men hvad har vi egentlig præsteret de sidste par hundrede år? Hvad har vi opfundet? Har vi opfundet andet end falafel, shawarma og hummus? Han glemte at sige, at man har udviklet hummus, nu kan man blande det med rødbeder. Så der er sket en udvikling. Men som han siger, jamen, alt er gået i stå. Og det man peger på i den rapport, det er, den arabiske verdens største problem, det er manglende frihed. Manglende kønsligstilling, for meget korruption, nepotisme. Så hvis man skal i gang med en positiv udvikling, så skal man gør noget grundlæggende ved det her. Og den rapport, mener jeg, var årsag til det senere arabiske foråret, som jeg var stor tilhænger af i starten. Men der sker det, at det arabiske foråret bliver overtaget af islamisterne, og det kan man se i Syrien, det så man i Egypten, især det muslimske broderskab, som har haft en strategi om, vi skal ikke bruge våben, vi skal bare ind og infiltrere institutionerne og overtage dem indenfra. Det gjorde de første gang i 2002 i Tyrkiet via Erdogan, og det gjorde de så også i Egypten via Morsi. Så der gik man ind og overtog de her samfund. Så jeg blev meget, meget skuffet over, nu havde man muligheden for frihed, demokrati osv. Og så gør man tingene endnu værre, gør den islamistiske. Så det var virkelig skuffende. Så jeg begyndte at opgive tanken om at reformere islam. Jeg tænkte, det er mission impossible. Jeg sagde det ikke så meget offentligt, holdt det for mig selv, og begyndte at gå begyndte at omfavne kristendom mere og mere. Hvor meget har jeg endnu her, for jeg har... hvad siger I? Det er 20.05. Okay, må jeg tage... Kan tage med jer? Ja. Eller hvad? Skal jeg stoppe? Nej, du kan godt tage et kvarter mere. Okay. Men så skal jeg også holde pause. Så holde pause. Yes. Jeg begyndte at skrive den her bog for mange år siden. Og lagde den i skuffen og skrev lidt skuffen igen. Også fordi jeg skulle have min egen proces med. Jeg tror, de første linjer blev skrevet i 2012-13. Der var jeg nede med en gruppe danskere og vi i Jerusalem, og vi kommer ned af Oliebjerget op mod den gamle by.
På vej op til den gamle by til venstre, der er en, en kirke, der hedder Sankt Stefan Kirke. Og, og der står vi og venter, der er en amerikansk gruppe, og deres gruppeleder, rejseleder, han står og fortæller om Sankt Stefan. Her blev den første kristen martyr stenet ihjel. Og så spørger han, ved I hvem, der var med til at stene ham ihjel? Nej, siger de. Så siger han, det var Saulus, den senere Paulus. Og så blev jeg nysgerrig. Jeg havde godt nok læst, at, at Saulus han stod og så på, og han forfulgte også de kristne, men jeg havde ikke læst nogen steder, at han var med til at kaste sten på Stefan. Så da jeg kom hjem, begyndte jeg at lede efter bøger om Paulus. Der var ikke så mange bøger om Paulus. Så tog jeg til USA. Den første boghandel i USA, Barnes & Nobles, har jeg bøger om Paulus. Der var en hel region. Og jeg købte 5-6 bøger. Og en af dem, jeg købte, var simpelthen Åbenbaring. Det var N.T. Wright's bog, Paul. Fremragende bog. Og han er faktisk den, der har inspireret, senere inspireret Tom Holland, der har skrevet Dominion. Dominion var også en anden åbenbaring for mig. Det var faktisk det, der var afgørende for de sidste skridt, jeg tog i forhold til kristendommen. Men i den bog, der siger N.T. Wright, at Paulus er den vigtigste person for hele den vestlige civilisation. Han er afgørende for helt den vestlige civilisation. Han kom med et nyt syn, en ny verden. Han er faktisk den, der er fader til den kristne samvittighed, empati, medfølelse. Og det er noget, som Tom Holland senere tager op i sin bog, N.T. Wright. Og da jeg læste Tom Hollands bog, Dominion, der blev jeg endnu mere optaget af Paulus. Tom Holland, han er jo historiker i Romeriet, og noget af det første, han skriver i bogen, det er, vi går rundt og tænker, romerne, de var civiliseret. Det var de slet ikke. Det var grækerne heller ikke. Forestil jer romerne, at en befolkning, der hver weekend tager et kolosseum for at se slaver blive torteret ihjel, man klapper, man vil gerne se mere. Hvor er empatien, hvor er medfølelsen, hvor er samvittigheden? Og der mener han faktisk, at det hele medfølelse, empati og samvittighed startede der. Så da jeg læste Tom Hollands bog, det var faktisk det sidste skridt i forhold til at omfavne kristendom. Så jeg har ikke sådan haft en åbenbaring. Jeg har ikke talt med Jesus. Det har været en lang proces, hvor for mig har det vigtigste været det at omfavne de kristne værdier, som jeg synes er meget overlegen i forhold til alle andre værdier. Og de der frihedsværdier, som vi holder så meget af her i Danmark og i Vesten, har udgangspunkt i kristendommen. Jeg hørte Tom Holland i Roskilde for et par år siden, til de der himmeldage, hvor han sagde, at de der værdier, de altså ikke blev sendt med en UFO. De kommer i hvert fald ikke fra Kina. De kommer ikke fra Mellemøsten. Kommer ikke fra Afrika. De har udgangspunkt i kristendom. Selv ateisme har udgangspunkt i kristendom. Og jeg siger, ateisten over dem alle sammen, Richard Dawkins, alle hans værdier er kristne, bare uden Gud. Så det at læse Tom Hollands bog, Dominion, og senere på dansk herredømme, det var virkelig en åbenbaring, og har været stor inspiration. Jeg nævner ham, jeg bruger Paulus som den røde tråd, og mener, at Paulus er, ja, det, for ham skete det på vej til Damaskus, for mit eget vedkommende, der skete det på vej fra Damaskus. Og jeg synes faktisk, at det kristne budskab, jeg kan komme ind på, det er under spørgsmål bagefter, er et smukt budskab, der skal udbredes meget mere. Jeg hævder i bogen, at islam kan ikke integreres i Vesten. Løsningen på mange integrationsproblemer, det er, at muslimerne omfavner kristendom, og som minimum bliver kulturkristne. For en del af islams DNA, det er at være i flertal. Selv når man er et mindretal, så agerer man som et flertal, og det vil give gnidninger og problemer. Så hvad hedder det? Jeg er tilfreds med bogen. Jeg synes, jeg har
været hele vejen igennem, helt fra Paulus til min far, til min omfavnelse af kristendom, og går ind og fortæller om nogle af de kristne værdier, som jeg holder så meget af. Og jeg håber, at om jeg ikke så længe får mulighed for at komme ud og brede dem endnu mere, for jeg synes, der er for mange danskere, der holder de værdier tæt ind til kroppen. Og der skal mere mission. Ikke derud at banke på døren, men fortæl om budskabet til den, man møder. Pause.